undre sig lidt over, hvad der får sportsdykkere til at forlade den sikre og behagelige verden deroppe og dykke ned i ugæstmildt, koldt og grumset vand. Og der udsætte sig for den ekstra fare, som der trods alt er forbundet med at begive sig ned i et fremmed element. Men netop det fremmede og spændende er for mange sportsdykkere drivkraften. Og den, der dykker ved fortidsminder på havbunden, har rige muligheder for at få pirret nervesystemet og fantasien. Et vrag giver en oplevelse af ulykke og forfald. Men det rummer også en duft af eventyr. Hvad gemmer det? Er det et af de vrag med store værdier, som man har hørt om? Der er faktisk fundet skatte af guld og sølvmønter i vores farvande. Men drømmen om hurtig rigdom har trods alt ikke store chancer for at blive opfyldt på havbunden. De værdier, som dykkere kan være heldige at finde, er som regel af en anden art. Nogle arkæologisk interesserede sportsdykkere fra klubben Aquanaut i Helsingør havde held til at finde denne smukke bronzemorter i et vrag fra 1600-tallet. Den blev hævet af Fredningsstyrelsens dykkere og findes nu på Tøjhusmuseet. Et andet spændende fund blev gjort af sportsdykkere fra klubben Delfinen i Holstebro. Det er et stort engelsk linjeskib, St. George, som strandede under en storm juleaftensdag 1811. Over 1500 mand omkom ved katastrofen. Vraget har ligget dækket af sand i mange år, men i 1982 havde systemet af revler ved kysten flyttet sig så meget, at store dele af vraget blev frilagt. St. George har ligget på havbunden i over 170 år. Naturfredningsloven skelner imellem vrag yngre eller ældre end 100 år. Er et vrag ældre end denne grænse, betragtes det som et historisk vrag og nyder en særlig beskyttelse. Dykkere må ikke uden særlig tilladelse fjerne genstande fra det eller ændre ved det. Men i de tilfælde, hvor sportsdykkerne samarbejder med museumsfolk, har de mulighed for at medvirke i marinearkæologisk arbejde til glæde for begge parter. Der var 2 gode grunde til, at man valgte at tage en mængde genstande op fra vraget. De kan for det første bidrage til at øge vores viden om fortiden, og for det andet var de truede af ødelæggelse der, hvor de lå. Her bringes dele af kolben fra et gevær op til overfladen. Der blev gjort et stort antal spændende løsfund i vraget. Konservator Mads Gulløv fortæller. Og der er fundet 2 sekstanter, de lavede i ibenhold, og der er messingbeslag på, og der er glaslinser inde i, og der er skalaen af bevaret, der ligger herinde, den er lavet i elfenbenet. Den er altså helt sort på grund af opbevaringsforholdene. Og den er så velbevaret, at man kan læse, hvor den er lavet i London. Og så er der også fundet personligt toiletudstyr. Der er fundet børster af forskellige størrelse. Det her er formodentlig en neglebørste. Og så er der tandbørster i forskellige udformning. Så kan man jo overveje, om ejeren har haft protese ham her. Og så er der en meget nydelig lille papirkost. Der kan man se, hvor børsterne sidder, og den fine udskæring. Og derfor, på grund af opbevaringsforholdene, så er alt, hvad der er hår og uld til dels også forsvundet. Det har vi ikke fundet meget af. Men værdifulde fortidsminder på havbunden kan være meget andet end vrag og dele deraf. I sommeren 1979 gjorde sportsdykkere fra Marinearkæologisk Gruppe i Fredericia nogle interessante fund i en lavvandet vig nær Assens.
Her ved Tybring-Vig har landet sænket sig ca. 3 meter siden stenalderen. Den nuværende kystlinje er vist med punkteret linje. En boplads fra ældre stenalder ligger nu under vandet. Sportsdykkerne i samarbejde med folk fra Forhistorisk Museum i Moesgaard ved Aarhus startede et storstilet udgravningsarbejde, som strakte sig over flere somre. Her er en vildsvinekæbe ved at blive afdækket. Efterhånden som fundene blev bragt op og analyseret, stod det klart, at her var tale om en arkæologisk guldgrube. En temmelig intakt båd, en af de ældste i Danmark, lavet ud af en udhulet træstamme, og her vist i model, var et af de spændende fund, som blev gjort. I agterenden var spor efter et ildsted, så der skal ikke meget en fantasi til at forestille sig båden anvendt til ålestangning en stille sommeraften i Vigen. En paddelåre blev fundet tæt ved. Her er den vist i model. Og i virkeligheden. Den var smukt ornamenteret og har sikkert været brugt til særlige lejligheder. De mange fund ved Tybring-Vig har haft specielt gode bevaringsforhold, begravet som de var under et solidt lag aflejringer. Det går hårdere ud over de undersøiske fortidsminder, der rager op over bunden. Alle trædele vil normalt være fjernet af pæleorm og is. Når bundmateriale omlejres af bølge og strøm, kan vi være heldige at få afdækket spændende ting, som resterne af denne pælespærring i Haderslev Fjord. Pælespærringen har strakt sig tværs over fjorden og effektivt hindret fjendtlige skibe i at komme ind. Spærringen var opbygget af flere rækker af pæle. På nogle af pælene var anbragt flydere af kraftigt tømmer, antageligt for at stoppe effektivt, også ved høj vandstand. Flyderne har været holdt på plads af pæle igennem hullerne. I dag findes kun resterne af pælene tilbage, og nogle få velbevarede flydere. Kulstof 14-analyser viser, at de ældste dele af spærringen går helt tilbage til omkring år 300, og de nyere dele stammer fra ca. år 1100, altså fra jernalder over vikingetid til tidlig middelalder. Pælespærringen og de øvrige fortidsminder på havbunden administreres af Fredningsstyrelsen. Fredningsstyrelsens opgaver er at finde og registrere fortidsminderne på havbunden, og bevare dem bedst muligt, så længe de ligger der. Når fortidsminderne skal undersøges og eventuelt tages op, kommer Nationalmuseet og de lokale museer ind i billedet. Og her, som i en del andre tilfælde, også sportsdykkere. Skibshistorisk Laboratorium, der er en afdeling under Nationalmuseet, medvirker ved det marinearkæologiske arbejde. Dykkeren, som her ved at udskære en prøve af en flyder til datering, er en af initiativtagerne til samarbejde mellem grupperne. Lederen af Skibshistorisk Laboratorium, Ole Krumlien Petersen. Undersøgelserne ved Haderslev Fjord er et godt eksempel på det samarbejde mellem sportsdykkere og museerne, som vi er glade over og stolte af i Danmark. Det er gode undersøgelser, opmålinger og lignende, der kommer ud af det, og det er virkelig en fornøjelse, når det har kunne fungere så godt, som det har gjort de gange. Jeg er ikke sikker på, at sportsdykkerne er så begejstrede, når det kommer til, hvor mange lejligheder der har været af den slags. Jeg tror, der er mange flere, der er interesseret i at være med noget mere i det her. Men det er et problem for museerne at have tilstrækkelig kapacitet til at lave de undersøgelser, der skal til for at få det her lavet på en ordentlig måde. For det kan ikke nytte noget, at det bliver lavet uden den sammenhæng med den arkæologiske virksomhed i øvrigt, som hører til. Det her må være en del af Danmarks arkæologiske virksomhed,
Det, der foregår på landjorden, det, der foregår på havbunden, det har alt sammen et formål. Vi skal lære noget mere om vores forhistorie, vores fortid, og det kan vi gøre på denne her måde. Hvordan oplever de lokale museumsfolk dette samarbejde med amatørerne, sportsdykkerne? Museumsinspektør Henrik Vendsild er en af dem, der har gjort erfaringer. På Bornholms Museum i Rønne opbevarer vi genstandene fra de 2 vrag i Balkabugten. De 2 vrag blev set fra luften i 1981, og de lokale svømmedykkere fra Calypso var straks fyr og flamme for at gå i gang med en undersøgelse. Den første dykning gav gode resultater i form af en blok med tindskærer, keramik, glasskår, kniv i skede, bæltespænder og mange andre gode ting. Og det blev starten til 3 års dykningskampagne ude i Balkabugten. Og det er sådan, at de lokale dykkere, de føler et ansvar for de vrag, som nu ligger her rundt om Bornholm. Det er dem, der ligesom skal passe på de vrag. Det er dem, der selvfølgelig skal være med til at undersøge dem. Og de tager gerne gæstedykkere med fra indland og udland, når de arbejder og er på ture rundt til vragene. Samarbejdet mellem dykkerne og museet går fantastisk godt. Det er os, der ligesom her har stillet dem en opgave i Balkabugten, og nu har de vist, hvad de har kunne gennemføre denne undersøgelse igennem 3 år. Det er gået fantastisk godt, så jeg kan glæde mig over, at vi her har et virkelig godt samarbejde med den lokale svømmedykkerklub, eller med de lokale svømmedykkerklubber, for der er jo altså 2 her. Det er her ved Balka Strand, de 2 vrag blev fundet og udgravet. I arbejdet har deltaget mange sportsdykkere, som har brugt adskillige uger af sommerferien igennem flere år på projektet. Jens Kruse er en af dem. Ja, vi har her på Balka Strand ligger arbejdet i 2-3 år med et par skibsvrag, som ligger herude. Det ene har vi tømt fuldstændigt for sand. Det er omkring 27 meter langt, og det er det, vi har arbejdet på i år. Der har vi gjort nogle løsfund, blandt andet nogle hollandske mursten og en sømandsluffe. Det andet skibsvrag, der ligger derude, det er omkring 20 meter langt, og det har vi taget nogle prøvesugninger i og målt noget af det op. Blandt andet gjort omkring 100 løsfund i bæltespænder og tindskærer, kridtpivstumper og diverse brugsgenstande. Hele projektet der har kørt for klubbens vedkommende med samarbejde mellem Bornholms Museum og Skibshistorisk Laboratorium i Roskilde, som har sat en mand til hjælp herovre som ekspertishjælp. Samarbejdet mellem klubben her og Skibshistorisk Laboratorium og Bornholms Museum synes jeg har fungeret vældig godt. Vi har mødt meget god hjælp, både med hensyn til det ene og det andet, og stor imødekommenhed med vores små problemer, som kan opstå under sådan et arbejde. Jeg synes, det har fungeret virkelig godt. Delfinerne fra Holstebro var de heldige finder af St. George, og en del af dem deltog i det spændende udgravningsarbejde på 20-25 meters dybde. Peter Schmidt er en af delfinerne. Ja, det hele begyndte for nogle år siden, da vi fandt vraget, og efter adskillige dykninger herude, hvor vi ikke havde fundet noget særligt, dukkede der lige pludselig en masse spændende ting op. Så underrettede vi museet, og de kom ud og kiggede på og fandt ud af, at det gik ind under loven om danefæ, og på den måde kom samarbejdet i gang med museet. Og senere skaffede de så penge til en udgravning i pinsen 82. Og da det gav et godt resultat, fortsætter vi nu altså her i sommer. Og det er selvfølgelig meget spændende at arbejde sammen med museumsfolkene, da vi kan lære en masse om konservering og i det hele taget dykke på vrag. Og vi lærer selvfølgelig også at arbejde under vand. Og i begyndelsen var vi lidt bange for, at de ville slæve alle de ting, der kom op til København, og vi aldrig ville se dem mere. Men så fik vi samarbejde i gang med Borgerforeningen i Thorsminde, og de forsøger nu på at skaffe penge, så vi kan oprette et museum i en gammel fiskerihal, hvor alle tingene herfra så kan komme på udstilling der.
Poul Larsen har også sine meninger om samarbejdet. I Aquanaut, der dykker vi fortrinsvis til vrag. Vi tager film, vi fotograferer, og vi går på opdagelse i vragene. Det sker af til, at vi finder en souvenir. Nogle gange tager vi den op og med hjem, andre gange lader vi den ligge, så vores kollegaer kan få glæde af den dernede. Det sker også, at vi finder ældre ting, som for eksempel den bronzekanon, vi fandt sidste sommer. Den hævede vi sammen med Fredningsstyrelsen og Skibshistorisk Laboratorium. Vi havde et udmærket samarbejde med dem, og det har vi for øvrigt også med vores lokale museum på Kronborg. Og det er jo sjovt at tænke sig, det er jo et samarbejde, man ikke kunne have forestillet sig for 10-15 år siden. Fordi på det tidspunkt, der var der ligesom et spændt forhold mellem museumsfolk og sportsdykkere. Man så lidt skævt til hinanden. Man stolede ikke rigtigt på hinanden. Men siden da, der er mange, der har gjort et stort arbejde for at forbedre det forhold til glæde for begge parter. Vi har stor glæde af at arbejde sammen med museumsfolkene. Vi får oplevelser og oplysninger, som vi ellers ikke ville have fået. Men jeg tror godt, man kan komme længere, få et endnu bedre samarbejde, hvis man vil ændre nogle regler. Man kunne for eksempel tillade sportsdykkere og andre findere af historiske genstande at komme på museerne og få deres fund registreret, og bagefter få lov at tage det med hjem igen. Museumsfolkene vil så vide, hvor genstanden befinder sig, og vil altid kunne låne den til en særudstilling, og den vil jo før eller siden tilfalde museet, når finderen ikke er interesseret i den mere. Det vil også give museumsfolk en kendskab til de folk, der dykker i deres område, og det vil også skabe et tillidsforhold, som begge parter igen kan have nytte af. Man kan også forestille sig, at en ændring af danefæsloven kunne sætte gang i et nyt samarbejde. Som dag i dag, der standser danefæslovens virkningsområde i strandkanten. Finder man for eksempel 105 guldmønter på en halv meter vand, så får man en mindre beskeden dusør, hvis man er heldig. Hvis fundet var blevet gjort på tørt land, ja, så havde man fået guldværdien, det ved enhver. Jeg tror ikke, at en sådan ændring af danefæsloven vil medføre, at der straks er nogen, der begynder at gå på skattejagt på havbunden. Fordi hvis man havde de tanker, så kunne man jo gøre det den dag i dag, og så gå til antikvitetshandlere. Jeg kender ikke nogen, der gør det, men det foregår rimeligvis. Men i fremtiden, der vil det jo så være sådan, at de mennesker har en mulighed for at aflevere det på rette sted. Og historien bag genstandene, hvad der ikke er mindst vigtigt, går så ikke tabt. Så jeg mener, at politikere og museumsfolk seriøst bør overveje de muligheder, jeg her skitserer. Der er en vis risiko for, at der kan opstå et modsætningsforhold imellem de offentlige myndigheder og sportsdykkerne. Myndighedernes klare opgave er at finde, registrere og bevare vores fortidsminder. Men det er for det meste sportsdykkerne, der finder fortidsminderne på havbunden. Og de kan naturligt nok friste til at holde fundet for sig selv, af frygt for, at de forbydes dykning på stedet, eller holdes helt uden for det marinearkæologiske arbejde. Sådan er tilstandene faktisk i det meste af verden i dag. Men det er i Danmark lykkedes at etablere et enestående tillidsforhold imellem myndighederne og sportsdykkerne. Et vigtigt element i skabelsen af dette tillidsforhold er de årlige marinearkæologiske fællestogter med deltagelse af fredningsfolk, museumsfolk og sportsdykkere. Jeg synes, det har været en fantastisk oplevelse at være sammen med museumsfolk. Det er første gang, hvor jeg sådan på meget nært hold er sammen med museumsfolk. Og det har bidraget mig en vis viden om, hvordan jeg nu fremover skal gribe sagen. I min klub, der har vi nogle problemer med at få nogle projekter på benene. Vi vil gerne ud og lave noget under vandet og være hjælpsomme. Men de konkrete idéer mangler. Jeg synes, det her projekt, det har givet nogle idéer til, hvordan vi kan komme videre. Jeg tror, jeg har nogle kontakter til nogle konkrete projekter, således at også museumsfolk kan få gavn af vores indsats.
Jeg vil sige, at togtet som sådan har været helt fantastisk spændende, og det stærkeste indtryk, der nok vil stå tilbage, det er det mere naturlige forhold, man har fået til et helt nyt medie, eller et nyt element, nemlig vandet. Og det at blive udstyret med luftapparat og briller og komme ned på havbunden, se havbunden, kravle på den, føle skibsvraget. Det var en fantastisk oplevelse. Og ved at studere de professionelle sportsdykkere dernede, fik man også et indblik af de vanskelige arbejdsforhold, de har, som vi jo slet ikke kender på landjorden. Jeg håber, at det her togt for mit vedkommende og for mit museums vedkommende får til følge, at jeg i mit eget område kan iværksætte et projekt med den lokale dykkerklub. Det vil jeg meget gerne i hvert fald. Togterne arrangeres i fællesskab af folk fra Fredningsstyrelsen, Skibshistorisk Laboratorium og Dansk Sportsdykkerforbund. Rammen om togterne er gamle sejlskibe. Enten Nationalmuseets Fulton eller rederiet Lauritzens Lilla Dan. I den uge togtet varer udveksles viden og erfaringer, og der udføres en række marinearkæologiske arbejder. Hvad er det her så? Svindende ting. Også et stykke jern? Det er også jern med sten. Der er masser af jern derude. Hvordan vil du have den liggende? Hvad det er for noget, det diskuterer du. Du have et stykke omkring den. Selve den oplevelse, det er for en sportsdykker at komme ned på havbunden og være med i at finde frem til historien bagved de møre planker, som han finder, det er vel nok det allerstørste element. Og man kan sige, at man først nået derhen til, at man kan forstå, hvordan man på den måde kan få historien rullet op. Ja, så vil man sikkert også give mig ret, når jeg må sige, at i mange tilfælde er den bedste løsning for de fund, der ligger på havbunden, at de får lov at blive dernede, der hvor de har ligget i mange hundrede år, og er blevet bevaret i mange hundrede år. Der vil de også kunne ligge godt i mange år fremover og være interessante besøgsmål for fremtidige sportsdykkere. Der er kommet meget en god vilje og mange gode resultater ud af samarbejde imellem myndighederne og sportsdykkerne i Danmark. Der er registreret ca. 5.000 historiske og ikke-historiske vrag i danske farvande og ca. 2.000 stenalderbopladser. Så forudsat, at den positive holdning til samarbejdet, som er udviklet hos myndigheder og sportsdykkere, kan bevares, kan de kommende generationer af sportsdykkere se frem til mange spændende dyk i fortiden.